Så alle sammen, velkommen tilbage. Jeg håber, at I som altid har det pisse fedt. I dag, der kommer I til at se en mega fed video, som jeg har brugt rigtig mange penge på og rigtig meget tid på. Det bliver nemlig nogle outfits, det bliver i hvert fald 4 outfits, under 500 kroner. Jeg blev lige forpustet. Men det bliver i hvert fald outfits under 500 kroner, og nogle af outfitsene, der er der sko inkluderet i prisen, og nogle af outfitsene, der er skoene ikke med i prisen, men så er der en jakke med og sådan noget, men det kommer I til at se, når I ser outfitsene. Det kommer til at give mening. Det var faktisk jer, der foreslog den her video, og den har været sådan skide svær at lave, hvilket også har gjort, at jeg synes, det har været mega fedt. Jeg kan godt lide en udfordring. Så jeg glæder mig i hvert fald sindssygt meget til, I skal se den her video. Og jeg håber virkelig, I kan finde noget inspiration, og jeg håber virkelig, I kommer til at kunne lide den her video. Noget, jeg heller ikke har fået sagt, på grund af, at jeg slet ikke har fået svaret på kommentarer. Og Instagram og sådan noget, det har jeg i hvert fald liket. Men sådan, fuck, hvor er der mange af jer, der har nomineret mig til sådan årets fashion beauty ting. Og jeg er virkelig glad for det, og det, ja, fucking sødt af jer. Og der er også mange af jer, der har set... Jeg har set, der er mange af jer, der har nomineret min Max Factor video til årets video, hvilket bare er fucking sindssygt. Så tak til jer. Så udover det, så håber jeg bare, I kommer... Det har jeg allerede sagt. Jeg holder bare min kæft nu, og så kan I se den her video. Så indtil vi ses næste gang, hvilket er på mandag, så håber jeg selvfølgelig, at I altid får det pisse fedt. Hey. Fuck, jeg glemte at sige noget. Det er alle de her outfits kunne jeg så kun lade sig gøre på grund af, at der er rigtig meget udsalg for tiden, sådan noget sommerudsalg, som I nok ved. Sådan der står bare sale i alle fucking butikker. Så min pointe med det her er, at jeg vil, hvis der ikke var udsalg, så tror jeg ikke, jeg ville kunne lave de her outfits uden, at det var genbrugs-items, og det har bare været vigtigt for mig, at sådan, det var items, hold da kæft, nu siger vi bare items 5 gange i træk, var. At det var items, som jeg kunne linke til, altså som I kunne købe, hvis det nu faldt i jeres interesse. Ja, det var bare det. Så vi ses. Hej hej. Something